De skjorter, vi bruger, det er nogen, der har været til salg i butikken. Og hvis det så efter noget tid, de ikke er blevet solgt, så plejer vi at få dem over i tekstilværkstedet. Vi bruger rub og stop for skjorten. Altså, der er ikke noget, vi smider ud overhovedet. Når det er, jeg får en skjorte ind, så kigger jeg først lige på størrelsen. Er det sådan small, medium, large, extra large? Og det gør jeg for at sådan finde ud af, jamen, kan jeg lave 2 skjorter, eller kan jeg kun lave 1 skjorte? Og nogle gange så er der lommer, og alt efter hvilken størrelse skjorten er, så kan lommerne være meget store, eller de kan være meget små. Og jeg klipper så ikke de der lommer fra, men der prøver at gøre sådan, at lommen det bliver sådan en del af designet, og nogle gange så kan lommen komme til at sidde op ved skulderen, og andre gange så sidder den midt på eller længere nede. Det betyder også, at de børneskjorter, man køber, de er helt unikke. Der kan være mange involveret i sådan en proces. Altså, vi er mange om at lave en skjorte, altså fra start til slut. Og det er også, når man syr sådan en skjorte, der er forskellige sværhedsgrader i det. Så alle de kan være med på det niveau, de kan bidrage med. Og vi har børneskjorter, vi har børnebukser. Der kommer også til at være flere vimpler til pynt. Størrelsen går fra 3 måneder til 9 måneder, eller man kan sige op til 1 år.